Jo, hvad så, drenge piger. Mit navn er Anders, og du sidder lige nu inde på min kanal, Anders Løkke Bertelsen. I dag, der tænkte jeg, at vi sammen skulle tage et skridt tilbage i, hvad er der egentlig sket her på min kanal. Så er vi klar. Det skal lige have bestilt masser af dem her, så min video, det kommer senere. Okay, så I kan se, at jeg sidder her og ruder på min gamle kanal, og jeg er faktisk sådan lidt gavid, hvad jeg har herinde. Jeg har faktisk. Jeg kan faktisk se her, jeg har lavet en min pinligste video et. Nu holder det. Der har vi gavetid, inden jeg startede på YouTube. Inden jeg startede YouTube. What a title. Lad os da lige prøve at se den. Hej, mit navn er Anders, jeg kan godt lide svampe. Har du nogle svampe til mig? Okay, så lad os prøve at kaste os ud i videoen. Full screen, let's go. Hvad så, drenge og piger? I dag, der er jeg hjælpæger! OMG! Ej, hvad er det vildt, hvad er det vildt, hvad er det vildt, hvad er det vildt? Det her. Det forstår jeg ikke. Hvorfor forstår jeg ikke det her? For det her, det er fucking forfærdeligt. Det her, det er sådan noget content, I gør. Jeg minder dig lidt om at gå ind et eller andet sted hen og tænke, ha, nu er vi sådan klar til et eller andet. Det du får ikke, det er en spand lort. Hvor ser I det her? Det er fair nok, at dine arme, ikke? At de er to klumper med fedt, ikke? Men det kan virkelig ses her. Altså. Og det er bare ikke lækkert, det er ikke. Jeg kom til at tænke på noget, jeg kan vide, om jeg nogensinde har været stolt over at have lavet den her video. Tror jeg ikke. Håber jeg ikke. Der skal vi kigge tilbage på nogle ting, som jeg lavede, da jeg var lille, men jeg skal først lige bruge noget lys. Nej, det gjorde det. Jeg kan høre, jeg er snottet. Det, vi skal tale om i dag. Hvad fanden er det, jeg laver? Det er sådan. Det, vi skal tale om i dag, det er. Hvad fanden er det, jeg har sat mig til at se? Nu lukker jeg altså lige vinduet her. Ej, jamen Anders, du har stadig ikke fået muskler. Nej, det ved jeg sgu da godt, jeg ikke har, ikke? Nej, har jeg nogensinde brokket mig? Nej, det tror jeg nok ikke lige. Nå. Det kan være, at jeg skal fortælle, at for eksempel, da jeg var 6 år, der fik jeg min allerførste Gameboy. Og jeg har den faktisk stadig. Fandt lige ud i sådan en skuffe. Jeg troede, jeg var 8 år, da jeg fik min første Gameboy. Det er fedt, jeg kan ikke huske det længere, men. Hvor længere var der så en klistermærke på, som jeg satte en Pokémon og sådan der ved at være. Og mit første spil til den her Gameboy her, det var Pokémon Blue. Inden jeg startede, der så jeg meget på de videoer. Det vil sige, at jeg sad og fulgte med i noget, der hedder Joint Eventyret. Og så tænkte jeg, Joint Anders. Smoke weed every day. Det er Sunny. Breeze og Kong, man. Det er sgu da sådan en, du ryger. Og det er det sikkert også. Men det er ikke lige meget. Det var i hvert fald Pokémon, der blev bygget på sådan en gameshow en art, hvor det var, at der var først var nogle Pikachu og nogle Pokémon og en Pokémon-serie, og så lige pludselig. Så blev det forventet til et gameshow med Sneeve som vært og ja, som. Og jeg skal lige prøve at vise jer, hvem Sneeve er. Ja, det er ham her. Hey, det er mig, der er Sneeve. Hvordan fik jeg gjort det? Sneeve. Jeg tror, det her det er noget, jeg har taget fra sådan joint eventyret. Hvor jeg skrev med ham, der Kasper Elko, og sagde, eller jeg lavede op til en eller anden videosætning, og snakkede jeg med ham. Og det her, det er den der shitty shit fra Pokémon af. Nå. Det var faktisk lidt sjovt at kigge tilbage her på mit værelse. Jeg kan huske den her grønne væg her, det var fordi, jeg havde en eller anden irritation om. At en eller anden dag, der vil jeg kunne være derhjemme på værelset, så vil jeg bare kunne slå min ting op, og så vil jeg bare have green screen bag mig. Det skal du stoppe med. Der bliver ikke nogen green screen det her. Det kommer ikke lige nu. Den kommer ikke her lige nu. Jeg startede på YouTube. Det der så fik mig til at starte på YouTube, det var det der med at tænke, når det er, at jeg bliver stor, så vil jeg godt være ligesom ham der, Kasper LK der. Kunne finde ud af at tegne lige så godt. Og så bare være YouTuber. Den dag i dag, der er jeg YouTuber. Og jeg synes, det er mega fedt. Kan du stoppe? Du er hvad? På det her tidspunkt. Du er 15. Du er 16 år gammel. Det er fandme godt gået. Det er da en af de første gange, jeg tænker til mig selv. Hej, jeg er YouTuber. Nej. Hvor er du, mester? Du er først professionel YouTuber, når du har tjent over 10 kroner på det. Jeg kører på det der. Det er derfor, jeg har lavet en side på Facebook, der hedder YouTube Godt fra start af. Så folk lige kan få en lige så god start, som jeg fik med YouTube. Og det er jeg lige at promoter min side. Kan jeg høre. Hvad fanden er du? Jeg spurgte lige noget her, jeg sagde. Gruppe og tænker, vil du være, nu skal jeg tage med nogle videoer op der, jeg skal tage at lave spot on. Og så skal det også lige siges, at i morgen, jeg skal ind til jobsamtale i Djurs Sommerland. Og se, hvordan det går ind, så tænker de, ja. Hehe.
Hvordan gik det til jobsamtalen i dit sommerland, Anders? Det ved jeg ikke. Der, hvor jeg kommer fra, der kalder de mig nok anden års ansat. Textile vil sige årets medarbejder. Det vil jeg selv sige, men... Anders B. 2000 med de 6 måneder. Tusind tak for, at Anders B. 2000, man. Velkommen tilbage. Kongen af Djurs Sommerland. Er vi enige, mand? Årets medarbejder, årets medarbejder. Hvad er du? Hvad fanden vil du? Så startede jeg på YouTube, og så kom alt det der noget, så ja. Men nu ved jeg i hvert fald, hvad jeg lavede, sådan cirka inden jeg startede på YouTube. Skud til Kasper LK, og så skal I have tusind tak, fordi I gad os med af den her video. Vi ses alle sammen. Hej hej. Hvad er det, jeg har lavet her? Husk og like. Lad os bare sige, du skal have cancer. Lige nu, jeg gider ikke at se på dig, så du kan skride, du. Du kan også smutte med din pakke pomfrit, du. For den fylder i min butik, du. Du kan hoppe med, jeg får...